Hej hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, som I ser på overskriften, så bliver det her endnu en tømmermændsvideo. Men den bliver ikke ligesom den anden, jeg lavede. Man kan ligesom sige, at den sidste tømmermændsvideo, jeg lavede, det var sådan dagen derpå. Hvad kunne jeg gøre, når jeg vågnede og havde det sindssygt dårligt? Hvor den her video, det er sådan lidt mere, at den skal prøve at forebygge tømmermændene. Så det er noget, man kan gøre, inden man begynder at drikke, og lige inden man går i seng for eksempel. Så skulle man kunne gøre nogle ting, som forhåbentlig ikke ender ud i, at man så får tømmermændene hele dag. Så ja, det er faktisk det, den her video, den kommer til at handle om, så jeg synes bare, at vi ser at komme i gang. Det her gamle lortekamera, det savner jeg virkelig ikke. Okay gutter, i dag der skal jeg simpelthen ud og lave endnu et eksperiment. Det her, det er nogle af mine yndlingsvideoer, og hallo. Hvis man kan se, at imens jeg redigerer, der står en f***ing klam dude, der ikke skriger mig selv ihjel. I dag, der skal jeg simpelthen til koncert, eller hvad hedder det? Det er nede på sådan en klub, der hedder Pitstop her i Kolding. Men det er jo en koncert, fordi vi har betalt 60 kroner for at komme ind, og det er et band, der hedder Søn. Vi skal ned og høre dem, og inden da, så skal vi drikke, og vi skal blive rigtig gode fulde. Og så skal vi simpelthen se, hvad for en tømmermandsmetode, der fungerer bedst. Fordi altså, som I ved, så er jeg i gang med at filme den her video. Lad os komme i gang! Jeg skal hjem og hente Blomme nu, og bare rolig, jeg kan ikke stive eller noget. Min bil, den holder hjemme med Blomme. Mood! Taste test. Okay, rabarber og citron. Hvor er det så fokuseret? Ja. 3, 2, 1. Den er faktisk ikke helt dårlig. Jeg synes, den smager lidt af jul. Sådan marcipan. Ja. Kom ind, Frede. Kommer jeg bare og filmer ham lige op i face. Frede! Han er væk. Ja, okay, Frede. Antiklimax. Fint nok. Ready for a great night. 3 liter vodka, et eller andet klam mojito-lort. Blom, hun har god mokai, god Bailey. Nom. Ej, du skal også puste din lens. Jamen, det har jeg lige gjort, og den er fucking nu, Frede. Skål. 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 Looking great, honey. Men jeg synes faktisk godt, den kan drikkes. Det synes jeg stadig ikke sådan helt. Hold, vi har lige snakket om, der er præcis en time, til vi skal gå. What? Vil du have et vodka shot, Fred? Okay, lige nu. Det er lækkert sådan her. Vi er på vej ned til Søn. Vi er på vej ned i byen. Pilsner. Oh, jeg kan ikke få kapslen på igen. Så. Det kan. Hotter tid. Og ost. Og jeg skal have fransk dressing og ketchup. Gun on the nemme. Pølse. Dårlig eller hvad? Ej, hvor træt. Gutter derude, mand. Det her, det går ikke. Altså, hvor klamt er mit hår, ikke? Altså, føj. Vi skal have fjernet makeup. Ej. Åh, stiv. Vi skal se, hvad der sker, hvis der man drikker 1 liter vand, inden man går i seng. Jeg ved ikke engang, hvad 1 liter er endnu. Jeg har 4 flasker vand her, og i hver af de her 4 flasker vand, der er der 1,33 centiliter i. Så jeg giver det lidt over 1 liter. Jeg skal drikke her 4 vand, inden jeg går i seng. Done. Så jeg har allerede drukket 2. Ej, hvor er det dårligt. Jeg ser slidt ud. Man kan rimelig meget godt lige kalde det her for tømmermænd, det er. Men jeg forstår det bare heller ikke, fordi at normalt så plejer det at være, hvis jeg ikke får nok søvn. Hvis jeg ikke får nok søvn, men jeg sov pisse meget. Jeg ved ikke, hvad man skal gøre. Skal jeg i hvert fald ikke drikke 1 liter vand, inden man går i seng, for det fik jeg også pisse ondt i maven af. Måske var det også bare, fordi jeg tvang det, men det skal man også bare lidt. Det var virkelig en kamp at drikke alt det vand, der i går. Og så er det bare ikke hjulpet med skid, så det er virkelig ikke det værd. Det magter jeg i hvert fald ikke lige at gøre igen. Måske kan man godt drikke i ved sådan lidt vand, men ikke en hel liter. Det var lige lovligt meget. Okay gutter, jeg har sindssygt mega fucking pisse lortetravl. Jeg vil bare lige sige, jeg har valgt at filme i dag til den her tømmermandsvideo. Men det er fordi, jeg synes, det var lidt akavet. Nej, mor, jeg spiser ikke dem! Hvis min mor ser med, så hej mor.
vil jeg bare gerne sige, at vi opfordrer ingen til at drikke, fordi tømmermænd er ikke sjov, opkast er ikke sjov. I skal drikke af lyst og ikke af tvang. Ej, det hår har jeg ikke. Hold da kæft. Konklusion på taktisk opkast. det kunne jeg simpelthen ikke. Men okay, man kan også sige, på en positiv måde, så er det aldrig godt at tvinge kroppen til noget. Det er ikke rigtigt nok. Selvom jeg kunne faktisk godt forestille mig, at taktisk opkast, altså at brække sig, inden man går i seng, vil være ret godt, fordi så får man jo brækket alt det der sådan snask op, man har proppet ind i sin krop. Men så kan man så tænke på en ting her i løbet af dag, hvor jeg bare har lagt det og sumpet i min seng. At når man drikker, så alkoholen kommer jo ind i blodet. Så man kan jo alligevel, altså sådan, man kan jo engang brække alkohol op. Eller er jeg fuldstændig dum lige nu? Nu får jeg sikkert sygt mange kommentarer. Man kan sige, at det mislykkedes rimelig meget taktisk opkast for mig, fordi at det kunne min krop simpelthen ikke. Okidoki. Jeg ved ikke, hvad jeg har på, vel. Jeg mangler seriøst noget tøj. Så blev det en af min fars skjorter. Det ved jeg ikke, om fungerer. Nu skal jeg til fest, gutter. Og det betyder, at i dag der skal vi se, om fed mad gør noget for en tømmermand, inden man begynder at drikke. Ej, god lys der, ja. Og vi har lige bestilt pizza. Den pizza. Ja, det er pizza. Banker på. Banker på. Pizza! Vi mangler en pizza. Hvad fanden sker der her? Men også fordi vi har betalt for den. Ja. En på hver. Tusind tak. Det er virkelig kedeligt. Ja, det var det. Altså, det var så spændende. Jeg synes også sådan, hej. Hej. Jeg siger op. Jeg gider ikke arbejde. Nej, kan I ikke lide det? Jeg elsker det. Så kan vi virkelig give den gas med at drikke bagefter, var piger. Ja, nu. Altså, hvem vil gerne det alt det der? Jeg tager det her. Og det er også fordi du drikker. Og vi har lige taget 122 vodka shots. Hold kæft, mand. Filmer den. Godmorgen, venner. Jeg har hovedpine, vold meget kvalme, og så føler jeg sådan, at hvert sekund skal jeg bare brække mig. Så det er bare standby på toilet. Sådan, jeg kan se mig selv bare spurte derud, sådan nu og nu, også nu. Jeg vil simpelthen sige, at det der pizza, det gjorde sgu ikke så meget. I hvert fald ikke for mine tømmermænd. Selvfølgelig så er mad altid godt jo inden, fordi mad, det skal man have i sin mave. Hvis man ikke har noget mave, hvad? Det er sådan, men hvis man ikke har noget mad i maven, så går det først galt. Og der er virkelig nogle gode pizzaer. Kender I det, når man har tømmermænd, og så man godt kunne spise noget? Men jeg ved bare, hvis man spiser det, så ripper op med det samme. Ej, mit hoved. Altså, ingen af de her tre tømmermænds ting. Altså, drikke en liter vand, det fik jeg det skulle ikke særlig godt af. Men jeg har det bedre. Jeg havde det bedre, da jeg drak vand, end jeg spiste pizza. Så vand fungerede ikke. TO kunne min krop ikke. Altså, det jeg kan ikke brække mig på kommando. Og så pizza, det var jo lækkert. Men det har fandme ikke gjort noget for min tømmermænd dagen efter. Så sindssyg hjælpsom video for mig af. Jeg tror legit det eneste, der hjælper på ikke at få tømmermænd, det er at lade være med at drikke. Men ja, det var faktisk alt for min video i dag. Jeg håber virkelig, at I kunne lide en tusk like, om det her kommentar blev for 50 ting, som jeg altid plejer at sige. Og ellers så håber jeg selvfølgelig, at I kunne lide den her video, selvom det her tømmermændskure. Altså, der er virkelig ikke andet end tid og søvn. Altså, man kan ikke gøre andet for at forhindre tømmermænd. Men ja, jeg håber som sagt, at I kunne lide videoen. Og ellers så ses vi selvfølgelig bare snart igen i næste video. Hej hej.